alcuni anni fa ho trovato la unica copia di un testo, cose che valgono un sacco di soldi. Ma c'è ancora tanto. Otte trætflod i guddommelig skabning. Det er kun et spørgsmål om tid. Jeg er sikker på, at jeg finder den. Spontiamo noi. De blev fanget. Jeg blev ikke fanget. Der er ikke nogen, der leder efter mig. Som stjæler de levendes åndedrag. Gud ender.